Hej, jeg hedder Cecilie, og jeg vil gerne lave et lille oplæg om den nuværende hundelov. Den nuværende hundelov trådte i kraft den 1. juli 2010. Ændringen af den forhenværende hundelov skete på baggrund af historier om både voksne og børn, der var blevet bidt af særlig aggressive hunderacer. Som loven er nu, er 13 hunderacer blevet ulovlige, og flere racer står på observationsliste. Loven har fået meget kritik, siden den her lov den blev sat i værk den 1. juli 2010. Den forhenværende fødevareminister Mette Gjerskov varslede om en evaluering af denne lov i 2013. I den forbindelse nævnte ministeren racelisten, håndteringen af bidepisoder og tilladelsen til at skyde omstrejfende hunde. Den 20. juni 2013 sagde statistikkerne og politikerne, at omkring 622 hunde var blevet aflivet på baggrund af denne lov. Det er hvalpe, det er med bideepisoder og alt muligt. Men de statistikker, som jeg har været inde at kigge på, hvor jeg har været inde og søge om det, der står, at omkring 1200 hunde eller mere er blevet aflivet siden 2010. Omkring 157 og 200 hunde er blevet aflivet på grund af bideepisoder. Selvfølgelig hunde, de skal aflives, hvis de er bidt. For det gør det ikke kun den her ene gang. De gør det flere gange. Men det er ikke kun hunden, der skal straffes med, at den skal aflives. Ejeren burde også få en eller anden straf, fordi det egentlig, han eller hun er egentlig også skyldig i, at den her hund den er blevet aggressiv, så den har bidt en. Eller en anden hund. Selv hvis der har været selvforsvar, så skal den selvfølgelig ikke aflives, selvom mange hunde de oplever det. Men ejeren skal også have en straf for det. Det er ikke kun hunden, der skal have det. Jeg kan lige nævne nogle af de 13 hunderacer, der er kommet på den her liste her. Det er Pitbull, amerikansk Stafford Terrier, Dogen Argentino, amerikansk Bulldog og så videre og så videre. Hundehvalpe bliver aflivet som stort set hver dag. Hver dag. Prøv at tænke på det. Hver dag tager vi flere og flere liv. Mennesker, de dræber. Det gør stort set alle levende væsener. Men de her små hundevalpe, de har ikke gjort nogen fortræd, de har ikke gjort noget som helst forkert. Det er bare den måde, de ser ud på. Vi kan også lige så godt tage dem fra andre lande, der flytter til Danmark. Lad os udrydde alle dem, når de flytter til Danmark. Men sådan skal det overhovedet ikke være. Nogle folk, de er racistiske. Selvfølgelig er de det. Det har man også lov til at være. Men vi kan også lige så godt gøre ligesom Hitler ude af jøderne. Det vil være præcis det samme. Det er præcis det samme princip, som hvis du tager en eller anden hunderace og vil til at aflive den. Du har præcis det samme princip. Du kan lige så godt kalde den der hundelov for at være racistisk mod en eller anden mod de her 13 bestemte hunderacer. Medierne har også en lille finger med i spillet med den her hundelov. De har betegnet de her hunde som at være så farlige, som noget overhovedet kan være. Men statistikkerne viser, at kun 4% af alle bideepisoder, det er muskelhunde. Resten det er dem, der er almindelige familiehunde, som vi kalder dem. Så statistikkerne viser, at kun 4% af alle bideepisoder, det er med muskelhunde. Så da den her lov den blev sat i gang, jeg tror ikke, at de her politikere her, de har kigget på de statistikker, der er blevet lavet omkring det her. Det burde de have gjort, men medierne har også betegnet, hver gang en muskelhund har nappet eller bidt en, så er det været over det hele. Det har konstant været i medierne, hvis en muskelhund har bidt en. Men det hedder en muskelhund, det hedder ikke nogen kamphund. Hvis det er en kamphund, har den været med i kamp. Det er noget helt andet. En chihuahua kunne lige så godt op være en kamphund. Og jeg er så træt af, at folk de bruger det der udtryk med kamphund, når det er en muskelhund, vi sidder og snakker om. Det er jeg virkelig, virkelig træt af, fordi det er ikke nogen kamphund. Den har bare et andet udseende end de der, som vi kalder for almindelige familiehunde. Bare fordi den har et andet udseende, betyder det ikke, at den skal absolut være farlig. Det kunne lige så godt være en labrador, som havde virkelig, virkelig skambidt en lille 2-årig dreng. Det er et eksempel her. Det vil ikke komme i medierne, selvom han var død som følge af den her episode. Eller jo, det ville det jo sikkert nok, men ikke lige så meget som hvis det havde været en muskelhund, der havde gjort det. Fordi de er blevet betegnet som om de er farlige, og ergo så kommer der mere omtale om det.
Og der bliver muskelhunden igen fremhævet, som om, at det er den farligste hund, du overhovedet kan få. Men enhver hund kan gå hen og bide. Det kan enhver hund gøre til hver en tid. Det er ikke kun muskelhunde, der er utilregnelige. Det er alle. Alle er utilregnelige hunde. De kan bide når som helst. Selvom du har været sammen med den her hund i, lad os sige, 10 år. Den kan stadig godt finde på at bide, selvom den aldrig nogensinde har gjort det før. Det kan godt være, den lige pludselig får lyst til at bide. Den kan sagtens finde på det. Men der er også dem, som ikke kan finde ud af at håndtere at have en hund i det hele taget. Og det er alle hunde. Og så er der nogen, der bare skal spille smart ved at have en muskelhund, fordi at de er så små og spinkel, så jeg har en stor og farlig muskelhund, ikke? Sådan skal det heller ikke være. Du skal også kunne håndtere at have den her hund. Nogle, de har dem bare for at gøre dem aggressive, og sådan, så loven den faktisk kan blive ved med at være der. Men det er også skidesundt for de her hunde. De skal ramme med mundkurv og alt. Så hvis de bliver angrebet af en gravhund, der kommer ind fra naboens have, de kan ikke gøre noget som helst ved det. Den bliver bare totalt skambidt af den her lille søde gravhund, som vi alle sammen elsker så højt. Den er muskelhund, og den kan ikke forsvare sig selv på nogen som helst måde. Det burde vi snart kunne forstå. Den her mundkurv her, den skal være på, hvis hunden den er aggressiv og kunne finde på at bide. Det er ikke alle hunde. Alle muskelhunde, for den sags skyld, der lige præcis har lyst til at stille sig hen og bide i en. Så burde alle hunde have en mundkurv på, hver gang de skal ud og gå. Fordi alle hunde kan finde på at bide. Og sådan er det bare. Så altså... Og jeg har det virkelig, virkelig dårligt over de her hunde der. Hvis jeg var den hund der, så ville jeg rende rundt hver dag og være bange for, at jeg skulle dø i morgen. Eller politiet kom ind og tog mig fra min familie. Jeg vil virkelig, virkelig have det dårligt hver eneste dag. Og jeg vil altid kæmpe for de her hundes liv. De skal ikke dø på grund af, at de har fået så dårlig omtale af medierne. Det er kun på grund af medierne, de har fået den her så forfærdeligt dårlig omtale. Fordi det er jo mere spændende, hvis det er en muskelhund. Altså, det kunne være det samme, hvis det var en chef, eller hvad det nu skulle være. Altså, jeg har selv haft 2 amerikanske Staffordshire. Jeg har ikke nogen af dem mere. Jeg har fået en ny hund her for et par måneder siden. Februar mener jeg, det var. Også en af de skønneste hunde, man overhovedet kan få. Jeg har fået en Labrador. Skidesød. Men så de her 2 amerikanske Staffordshire, som vi havde. Vores Theo, hun blev solgt, inden den havde lov, at den trådte i kraft. Hun blev solgt i 2008. Og så havde vi fortsat med at have vores gamle hanhund, min far og jeg. Og så havde jeg en veninde på et tidspunkt, som åbenbart har slået ham, uden at jeg har vidst det. Jeg har fået det at vide fra mine små søskende. Så har han nappet hende i lægen. Kun nappet hende. Men det er så også kommet i medierne faktisk. Med at han skulle have bidt hende. Men på baggrund af det her, hun har kun fået blå mærker. Hvis hun endelig var... Hvilken som helst person, der bliver bidt af en hund. Og jeg mener, bidt. De bløder. De får ikke kun blå mærker. De får huller. Hvis du har et blåt mærke, så er du lige blevet nappet. Det er ligesom hvis en hest lige kommer hen og napper dig i armen. Au, for fanden, det går pisse ondt, ja. Men du får kun et blåt mærke. Du bliver først bidt, når du begynder at få huller, og det begynder at bløde. Ja, jeg har også fået fortalt en historie om en 7-årig dreng. Jeg synes, det var så synd for ham. Han, lige pludselig banker det på deres dør. Politiet står ude foran, og den her lille 7-årige dreng, han gør alt for at gemme den her hund. Under tæpper, under puder, under sofaen, under sengen og alt muligt. Men politiet tager stadig den her hund fra ham. Jeg synes, det er så synd for ham. Små børn. Der er rigtig, rigtig mange børn nu, der har fået taget deres allerbedste ven. Den ven, der overhovedet ikke kan erstattes, har de bare fået revet ud af armene. Og vide, at deres allerbedste ven skulle hen for at dø nu. Alt for mange familier har mistet deres 4-benede familiemedlem. Jeg synes, det er så synd for de familier. Og
Og jeg synes virkelig, man skulle til at tage sig sammen og tænke over det her. De skal ikke rende rundt og have det dårligt med at være bange for, at de skal miste deres hund hver dag. Jeg synes ikke, det er rigtigt, det her. Sådan skal det ikke være. Man skal ikke have det sådan, at man skal rende rundt og være bange for at miste sin hund hver eneste dag. Og slet ikke alle de der små børn, som mister deres allerbedste ven. Jeg synes, det er så synd for dem, som noget overhovedet kan være. Prøv at tænke over det. Gå ind og kig på de statistikker, der er blevet lavet, inden I havde overhovedet overvejet at lave den her lov. Jeg ved godt, at man overvejer det, hver gang det kommer op i medierne. Selvfølgelig. Og folk, de begynder bare at blive mere og mere bange for de her hunderacer. Det er den omtale, de får. Folk, de bliver mere og mere bange for de her hunderacer. Fordi at hver gang de er oppe i medierne, så er det fordi, de har bidt nogen. Der er enkelte gange, hvor der så er blevet vist med folk, der har været imod den her hundelov. Jeg er også selv imod den. Jeg er meget imod den. Jeg dukker op til demoer og alt muligt. De har fået TV2 for eksempel til at komme ud og filme et eller andet, eller Fokus, og sådan lidt af hvert. Og faktisk vise, at de her hunde her, de er ikke så farlige, som medierne laver dem om til. De er overhovedet ikke sådan. Det kommer an på, hvilken opdragelse de får fra deres ejer. Altså selvfølgelig, hunden bider, den skal aflives, men ejeren skal også have en straf, for de er faktisk også medskyldige i det her. Det er ikke kun hundens skyld. Det er den opdragelse, den har fået af sin ejer. Altså selvfølgelig, et hver levende væsen vil beskytte sig til hver en tid. Det hedder selvforsvar. Altså, men ja, det var det. Der er også en demo i København, den 13.10. I kan eventuelt gå ind på Facebook og se, om I kan finde den med tilmelding. Der er rutebeskrivelse og det hele, og hvor sådan det starter, og hvornår det starter, hvornår det slutter, og sådan. Ja, tak skal I have. Hej.